Her er vi i Torp Plantage, hvor I som kan se, at der har været brand. Det må godt nok have været meget scary at bo i det her hus. Der ligger et hus lige hernede. Vi er sikre på, at I kunne være, eller hvad fanden det nu hedder. Så det var godt for dem. Nu prøver vi at gå en tur ned i landskabet, hvor det hele er blevet brændt. Så går vi. Hvis der går ild i din skov, så syng. Ild i min skov. Hvis der går ild i din skov, så syng. Ild i min skov. Okay. Så står vi her. Der var der mest brændt. Det var selvfølgelig her, at der gik ild, og det var lige før situationen ville gå over kontrol. Men vi var så heldige, at det lige gik. Men det var lige før, at det hele, det ville fræk, så der ikke var noget skov lige her. Men så var vi så heldige, at der kom en masse frivillige brandmænd. For eksempel Hjalte Svarsom, der står her, og en masse andre brandmænd, som der slukkede det hele. Så, og som man kan se, var det lige før, der bredte sig lige hernede. Se lige hernede. Det var vi heldige for. Så vores elskede skov ikke brændte. Så sådan er det, når du går ind i en skov. PS! Alle jer rører, som der ryger mange cigaretter, smider alle jer skover i skoven igen.